Vi ved efterhånden nogle ting omkring, hvad folk skal gøre for at opretholde en god livskvalitet. Og en meget vigtig del af det handler nok om at blive ved med at være fysisk aktiv. Jeg tror samtidig oplever jeg, at folks familier især siger til folk, nu må du tage det med ro, nu er du blevet syg, nu gør vi alting for dig. I virkeligheden tror jeg, man skal vende den om og sige, hvad er egentlig godt for en krop? Det er godt for en krop at røre sig, det er godt for en krop at få god ernæring. Og hvordan rører man sig? Jamen, vi har alle sammen forskellige liv, vi har levet, og forskellige erfaringer med, hvad vi gør. Men det vigtigste, tror jeg faktisk, er at have en daglig aktivitet, som en fysisk aktivitet. Og jeg har personligt vist tiltro til, at det er bedre det udendørs, at det er indendørs. Så noget så simpelt som at tage frakken og huen på og gå sig en tur, selvom det sner lidt, tror jeg er rigtig vigtigt. Der er en vis fysisk effekt af det, og den kender vi, og vi ved blandt andet, at folk, der er i fysisk god form, har færre bivirkninger til deres behandling. Vi ved også, at der er tegn på, at de kommer bedre igennem en behandling med hensyn til virkningen. Men jeg synes også, at jeg ser folk få det bedre mentalt, at man i en eller anden forstand måske kan gøre noget ved den triste stemning, som opstår, når man får en alvorlig diagnose. Hvis man gør et eller andet, hvis man rører sig udendørs, hvis man oplever noget, så har det altså en betydelig positiv virkning på den måde, man tænker på. Og det er også værdifuldt.